Det her er historien om Brian. Han ødelægger miljøet, både for ham selv, men også for andre. Han tager bilen i skolen, selvom han egentlig godt kunne cykle. Han smider cigaretskodder på jorden, selvom der er en skraldespand lige ved siden af ham. Hey, jeg har fået en ny tiramispels. Åh, den er fed, mand. Kan I lide den? Ja. Den er vanvittig. Og kan der en mand til? Desværre. Der var sgu kun én tier tilbage. Og nu er den også væk. Pia, det er bare overhovedet ikke okay, det der. Lad os sætte stopper for det. Ja. Hey, Brian. Ja. Det er sgu da overhovedet ikke særligt bæredygtigt, det der. Hvad fanden? Hvad sagde du? Hej. Nu skal jeg vise dig. Vi har brug for hjælp. Vi tilkalder miljø guden Green. Hey, du der! Hvis alle gjorde som dig, så ville verden så sådan her. Jeg vil aldrig være miljøsvin længere. Hey. Sådan. Sådan.